Efter en stor brand i en nyopført bygning, hvor flere virksomheder netop havde lagt sidste hånd på indretningen og stod klar til at åbne, stod den lokale virksomhed GH Wood pludselig uden tag over hovedet. Virksomhedens varelager, maskiner og specialværktøj blev opslugt af flammerne, der endte med at tilintetgøre hele den nyopførte bygning. Lørdag holdt GH Wood indvielse og officiel åbning i de nye, midlertidige lokaler på Gamle Landvej i Ertø. Vi har åbnet butikken her på Gamle Landvej 55 i Fredericia, hvor vi specielt producerer plankebord, sælger lidt brugskunst og sælger også, kan man sige, standardbord, hvor vi har lidt forskellige bord i standardmål, hvor folk kan spare lidt penge. Og det er alt fra bord til brugskunst til stole og lidt maleri og så videre. Ja, det er jo hårdt. Der er noget at se til, og der er, man siger, vi har prøvet det før, så vi ved, hvordan vi gør. Så det er jo bare i gang igen. Vi har valgt lidt at køre samme stil. Vi har taget en lidt nye tiltag, blandt andet noget betonmøbler og så lidt færdigproduceret bord, hvor man kan sige, så vi kan være lidt med på alle prisklasser. Det er sådan noget som kæmpe stort stykke valnødstræ, vi har her blandt andet, hvor vi selv producerer. Så har vi betonbordet derovre, og så har vi sådan noget som de, kan man sige, budgetbordene, hvis vi skal kalde det, dem der, hvor vi kan holde priserne helt i bunden på. Og de kan få os i alle størrelser og nuancer osv. I kan komme ud og finde et stykke møbel, naboen ikke har. I stedet for, man kan sige, at det, jamen, køber laminatbord, jamen, så er der naboen køber også laminatbord, så ligner de hinanden. Køber du to bord herude, så ligner de hinanden. Folk selvfølgelig skal vide, at der er lavet, kan man sige, vi er genåbnet her, og vi lever nu. Så skal de, kan man sige, skal de bruge et specielt møbel, om det er 80 i længden, eller om det er 6 meter i længden, jamen, så kan vi klare det for dem. Vi er fuld gang med at få værkstedet op at køre her, og så der går lige en uges tid, så er vi i gang der.